Vi skal lave en øvelse i dag, der hedder Føl med Bamse. Ja, ham skal I lære at kende i dag. Og det I skal lære, det er at lytte til en historie. Det tror jeg allerede, I kan. Ja. Og så skal I også lære at udtrykke forskellige følelser med kroppen. Det er måske lidt sværere. Bamse, han vil gerne fortælle jer en historie om, hvordan hans hverdag er, og hvordan han nogle gange oplever gode og mindre gode ting. Hver gang, at Bamse han beskriver en følelse, når jeg læser historien op, så tager jeg lige Bamse op, og så skal I prøve at udtrykke følelsen med kroppen. Hvis man nu har rigtig svært ved at vise følelsen, så må man også bare gøre sådan med tommelfingeren op, hvis det nu, man synes, det er en god følelse, altså at man for eksempel har noget med glæde at gøre, eller tommelfingeren ned, hvis man tror, at Bamse han er ked af det, eller sur, eller han på en eller anden måde, at det ikke er en god følelse. Okay? Det må man også gerne, men man skal prøve med kroppen. Er I klar til at høre Bamses historie? Da mor vækker Bamse her til morgen, har han svært ved at vågne. Han kom lidt for sent i seng i går og føler sig derfor meget træt. Og nu kunne jeg godt tænke mig at se, hvordan ser I ud, når I er trætte om morgenen? Prøv at kigge lidt rundt på hinanden. Hvordan ser jeres klassekammerater ud, når de er trætte? Ja. Ej, hvor er I gode. Vi prøver at gå lidt videre. Og når han er træt, er han for det meste også lidt gnaven. Må jeg lige prøve at se? Må Bamse prøve at se, hvordan I ser ud, når I er gnavne? Ja. I er gode til at vise, I er gnavne. Men da hun fortæller ham, at han skal have idræt i skolen i dag, bliver han glad. Må jeg lige se nogen, der er glade? Fra sur til glad. Bamse bliver endnu gladere, da han ser, at far har bagt boller til morgenmad. Må jeg lige få lov til at se nogen, som er endnu gladere, end det I var før? Altså før var I glade, nu skal I være rigtig glade. Ja. Og kig lige lidt rundt på hinanden og se, hvordan I ser ud, når I er rigtig glade. Bamse han blev nemlig rigtig glad, fordi hans far havde bagt boller til morgenmad. Som altid skal Bamse følges i skole med sin bedste ven Nicoline. Bamse venter på Nicoline, og han bliver lidt urolig. Urolig? Også en følelse. Må jeg se, hvordan I ser ud? Der er en der tager hænderne op på hovedet, kan jeg se, når han er urolig. Ja? Han er nervøs for, at der kan være sket hende noget. Nervøs? Det var nemlig rigtigt. Det var også en følelse. Det er lige før, I kan sige det også. Nervøs er også en følelse. Hvordan ser I ud, når I er nervøse? Men så kommer hun endelig rundt om hjørnet, og Bamse er lettet over at se hende. Var der en følelse der? Lettet, ja. Det er rigtigt. Er der nogen herinde, der kan se lettet ud? Er der nogen, der har vil prøve at fortælle, hvornår at de har været lettet? Det er måske et lidt svært spørgsmål. Der er masser, der gerne vil fortælle. Vil du prøve at fortælle? Og så blev du lettet, da du fandt ham. Ja? Er det eller hende? Det kan jeg godt forstå. Skal vi lige prøve? Jeg siger 1, 2, 3 nu, og så ser alle forskrækket ud. Okay? 1, 2, 3 nu. Ah! Ej, hvor er I gode.